Hej, på formiddag så har klokken passeret 9:30, og jeg vil gerne på vegne af H.C. Andersen Capital byde jer alle sammen velkommen til den her event med regnskabet for tredje kvartal fra Norden. Mit navn er Rasmus Køjborg, og jeg har fornøjelsen at byde velkommen til CEO for Norden, Jan Rindbo, som vil tage os igennem regnskabet og de vigtigste highlights. Så velkommen til dig, Jan, og det er jo første gang, vi har jer med her, så det er spændende. Ja, tak. Tak for det. Og inden jeg giver ordet helt videre til dig, så vil jeg selvfølgelig også lige byde velkommen til jer, der lytter og ser med derude. Som sædvanligt, mange af jer kender setupet, proceduren, der er et chatrum ned til højre, som I er velkommen til at stille spørgsmål i. Jeg tænker nu her, vil jeg lige Jan få tid til at køre slides igennem, og så tager vi spørgsmål og lignende til sidst. Og som sædvanligt, så optager vi præsentationen og lægger den op på hjemmesiden efterfølgende. Men med det, så vil jeg egentlig overlade scenen til dig, Jan. Værsgo. Godt. Tusind tak for det. Og ja, det er jo første gang, at vi har lejlighed til at præsentere Norden her hos H.C. Andersen Capital. Så jeg tænkte lige, at indledningsvis vil jeg bare kort introducere mig selv. Som sagt, mit navn er Jan Rindbo. Jeg har været CEO i Norden siden 2015. Jeg er shippingmand af baggrund. Og før jeg kom til Norden, har jeg sådan set arbejdet mest af min karriere i udlandet, i shipping. Både i Asien og i Nordamerika. Så tænker jeg også, at siden det er første gang, at vi præsenterer her, hovedfokus i dag er selvfølgelig på vores Q3. Men jeg tænker lige sådan helt indledningsvis bare lige at præsentere Norden ganske kort. Norden sidder i hjertet af verdenshandlen inden for råvarer og forarbejdede olieprodukter. Vi har kontorer rundt omkring i verden, 11 styks i alt. Og vi opererer inden for to markeder, tørlast og produkttank. Og det, der kendetegner vores forretning, er, at skibene sejler i taxafart, så ikke ligesom man kender det i container, som sejler som, på en fast schedule, ligesom du kan kalde en busservice, jamen så sejler vores skib rundt omkring i verden, der hvor vores kunder har behov for det. 2021 er et ret specielt år for Norden. Vi fejrer faktisk vores 150 års jubilæum, og det er en af de ting, som er vigtigt for Norden, det er den her lange historie, fordi at vi opererer i en meget, meget volatil branche, og faktisk det at være en, det vi kalder for en reliable counterpart, er noget, der har virkelig stor værdi i vores branche, noget af det, der åbner mange døre. Og her er det altså, Norden har 150 års historik i et meget volatilt marked, og vi har altid overholdt alle vores forpligtelser over for kunder og alle andre stakeholders. Som sagt, 11 kontorer rundt omkring i verden. Vi er knap 400 mennesker, der arbejder på vores kontorer rundt omkring. Vi transporterer omkring knap 160 millioner tons last rundt omkring i verden. Og det, der er specielt for Norden, når man sammenligner også med andre rederier, jamen det er, at vi faktisk opererer mange skibe. Vi har 500 skibe, vi opererer på tværs af tørlast og produkttank. Men vi ejer kun cirka 9% af de skibe, der opererer. Så det er en meget asset-light forretning. Og det er faktisk lidt atypisk i forhold til andre børsnoterede rederier. Men det kommer jeg tilbage til lidt senere. Når vi så kigger på Nordens forretningsmodel, vi har inddelt vores forretning i tre business units. Vi har asset management, som er den, man kan kalde det, den mere traditionelle del af Norden, hvor at vi ejer skibe og også leaser skibe på længere kontrakter. Og det her, vi har et, skal man sige, længere markedsfokus, altså ud over de her to år, så det er det langsigtede fokus, der ligger hos asset management. I de andre divisioner, dry operator og tanker operator, jamen det er her, vi tilbyder transportservice til vores kunder, og det er også her, vi styrer vores mere kortsigtede eksponering til de her volatile markeder, så her er vores fokus på to år og kortere. Og det, man generelt kan sige, der kendetegner alle tre divisioner i Norden, er, at jamen det er en asset-light forretning. Vores skibe, vi ejer, jamen dem betragter vi egentlig også som en skal man sige, mere asset-trading del af forretningen. Det vil sige, at vi aktivt køber og sælger skibe i forhold til de markedsudsigter, vi ser. Og det gør jo, at Norden er mindre kapitalintensiv end et traditionelt rederi. Og det er blandt andet også derfor, at vi kan returnere
mange af de penge, vi genererer, til vores aktionærer. Og den her agilitet, vi har i vores marked, synes vi er helt, altså det er et nøgleord for Norden, fordi vores marked er så agile, og i stedet for at være, skal man sige, bange for volatiliteten og for markedsudsving, jamen så omfavner vi egentlig markedsudsvingene og udnytter dem ved at have en ret stærk risikostyring og, og selvfølgelig have fingeren på pulsen i, i de markeder, vi er i. Så vi udnytter faktisk den volatilitet, der er i, i markedet. Og samlet set, jamen så skulle det jo gerne generere gode returns til vores aktionærer. Når vi så hopper ind i Q3 og fokuserer på vores seneste kvartals resultat, jamen så var jeg begejstret for at kunne levere et resultat her, som lå på $65 millioner for kvartalet. Det er faktisk det bedste kvartalsresultat, vi har haft siden 2011, og vi forventer faktisk endnu bedre resultater her for Q4. Og det betyder, at vores forventninger til det justerede årsresultat ligger i spændet 150 til 200 millioner, og det vil så være det bedste resultat, vi har leveret i 11 år. Det, man skal huske på, at når vi guider på et justeret årsresultat, jamen så er det eksklusivt de skibsgevinster, der ligger. Og der har vi i Q3 alene haft $13 millioner i gevinst på skibssalg, og vi forventer yderligere $13 millioner i Q4. Så det skal man så lægge på toppen af vores forventninger her til årsresultatet. Vi har også igangsat et aktietilbagekøbsprogram, og det kommer lidt tilbage til, hvad jeg nævnte før, om at en asset-light forretning, som genererer et godt cashflow, jamen der er det vigtigt for os også at returnere en del af det til vores aktionærer. Og det gør vi så dels igennem det her aktietilbagekøbsprogram, vi har igangsat. Derudover har Norden også en dividendepolitik, hvor at vi returnerer minimum 50% af det justerede års resultat. Så det skulle gerne komme aktionærerne til gode her i den kommende periode. Når vi så kigger ned i vores forretningsenheder, så har vi i asset management, der havde vi et profit på $8 millioner i Q3. Og det er jo så primært for de her gevinster fra skibssalg, der lå på $13 millioner i kvartalet. Men det, der egentlig er vigtigere, synes jeg, at fokusere på i asset management, det er jo egentlig værdien af vores portefølje. Og den ligger på $1,4 milliarder, når man kigger på værdien af vores egne skibe, plus værdien af vores leasede flåde. Og her vil jeg egentlig bare sætte lidt streger under vores leasede flåde, fordi tit er det den, der måske kan blive lidt overset, når man opgør værdierne af rederierne. Og her har vi jo kigget på, hvad er værdien egentlig af den portefølje, altså de skibe, vi charter ind, og så også den dækning, vi tager på de skibe. Den har vi opgjort her i Q3 til at være $300 millioner, og det er jo gerne noget af det, som skal omsættes til profit i den kommende periode. Så selvfølgelig er værdien af de her 300 millioner ligger over en del år, men det er noget af det, der gerne skulle komme til syne på P&L'en for asset management. Derudover så har vi også værdier på vores egne skibe, som i øjeblikket ligger på $120 millioner, altså markedsværdien på vores egne skibe ligger $120 millioner over de bogførte værdier, og det er jo nogle af de her salgsgevinster, vi så får realiseret i takt med, at vi sælger skibe. Det, der også er kendetegnet for vores asset management forretning og den her leasede flåde, vi har, det er, at den faktisk kommer med en virkelig stor optionalitet. Vi har 60.000 dage, som svarer til 165 skibsår i optioner, altså på, at vi kan forlænge de her leasingaftaler for yderligere så set 165 år. Og her i den her tabel, der har vi opgjort, jamen, hvad er det for nogle rette niveauer, de optioner ligger til, når vi skal forlænge skibene, og de ligger sådan typisk i spændet mellem $10,000 og $15,000 for vores tørlandsskibe og omkring $16,000 for tankskibene. Og det kan man jo holde op imod et markedsniveau, som lige nu ligger på
hvis du kigger på en etårsrate fra et charterskib, den ligger typisk på mellem 20.000 og 25.000 dollars. Nu er det nogle meget volatile markeder, omskiftelige markeder lige i øjeblikket, så de her rater, de flytter sig hele tiden. Men egentlig bare for at sige, at vi ser stor værdi i de her extension options. Derudover har vi også købsoptioner på de her leasingaftaler. Og vi har faktisk optioner til at købe 70 skibe. Samlet set så ejer Norden i dag lige godt 30 skibe, men vi har altså retten til at købe yderligere 70 skibe. Ikke en forpligtelse, men retten til at gøre det. Og det gør vi selvfølgelig kun, hvis værdierne på de her købsoptioner, eller prisen på dem er lavere end markedsværdien. Og her, når man kigger på de her grafer, så skal man huske på, at i hvert fald i slutningen af Q3, jamen, så lå værdien af et 5-årigt supermarkedskib i tørlast på ca. 30 millioner. Så også her ser vi egentlig nogle gode værdier i årene fremover. Så det er altså en vigtig del af forståelsen af Norden er at se, at jamen, der er altså en stor upside i de her optioner, og så er der ikke rigtig nogen downside, fordi vi selvfølgelig kun bruger optionerne, hvis de er i pengene. Og de her optioner er ikke bare optioner, der ligger langt ud i fremtiden. De her optioner er faktisk nogle, der vi bruger i øjeblikket. Vi har allerede i løbet af 2021 erklæret mange af de her extension options, og dem kommer vi forhåbentlig til at bruge endnu flere af i de kommende år, og på samme vis med købsoptioner. Det synes vi også er rigtig interessant, og det er også derfor, vi synes, at det at sælge skibe, som vi har gjort i løbet af Q3 ud af vores egen flåde, jamen det er egentlig ikke så farligt, fordi vi har stort asset eksponering op mod alle de her skibe, som vi har retten til at købe også. Så vi synes, det er vi synes selv, det er en smart måde at være eksponeret mod assets, uden at skulle ligge med en stor bunden flåde og meget kapital bundet op i en meget stor flåde. Når vi så kigger på et market outlook i tørlast, jamen så har vi set en ret stor korrektion i markedet her i Q4. Det er egentlig ikke så usædvanligt. Altså vi er i et marked, som er meget volatil og som er meget omskifteligt. Men vi har set en relativt stor korrektion her i Q4, men det kommer altså efter en meget stor rettestigninger igennem 2021. Og vi har en forventning om, at markedet fortsat vil være stærkt, også ind i 2022. Og det er altså drevet af, at der er mange af de her flaskehalse og ineffektiviteter, vi ser, der gør, at verdensflåden ikke bliver udnyttet særlig godt. Så det holder egentlig noget supply tilbage. Noget af det, vi selvfølgelig kigger meget på, det er den her lidt usikkerhed omkring den kinesiske økonomi, og det er nok også det, der har drevet den her markedskorrektion her på den korte bane. Og det er jo her, hvor man bare skal huske, at det tørlast, jamen så udgør Kina knap 50% af den samlede efterspørgsel. Så Kina er altså meget vigtig for tørlastmarkedet. Når vi kigger på udbuddet af skibe, jamen så ser det faktisk rigtig positivt ud. Der er en lav orderbog, og det er selvfølgelig noget, der holder hånden under både nybygningspriser og second hand priser. Og faktisk har vi, selvom markedet har været meget stærkt gennem 2021, har vi faktisk ikke set den store tilgang af nye ordre. Og det er nok fordi, at containerrederierne kommer også lidt i forkøbet som branche. Der er blevet bestilt rigtig, rigtig mange containerskib igennem 2021. Og det har faktisk fyldt skibsværfterne op. Og det gør jo så, at man inden for tørlast og produkttank, jamen der har ikke været, der er ikke den samme mulighed, kan man sige heldigvis nu, for at bestille skibe. Og det gør altså, at ordrebogen er blevet holdt lav. Og det er rigtig positivt, når man kigger ud på den lidt længere bane. Og igen, lidt tilbage til alle de her købsoptioner, vi har. Det er noget af det, der er rigtig positivt og giver os godt potentiale der. Når vi kigger på outlook i tank, market, jamen så har vi et spotmarked, hvor raterne er bundet ud. Det er i hvert fald vores forventning. Og det vi har set er, at olielærerne, der bliver trukket på olielærerne, det har været negativt for raterne i Q3, fordi det er typisk olie, der allerede er blevet transporteret. Men de her olielærer nu er faktisk at være rekordlave, og det gør jo, at dels så skal lærerne måske fyldes op igen,
men også at meget af den her efterspørgsel, der er, kan ikke længere mødes af træk på olielagerne. Så det er rigtig positivt for tank. Så går vi også ind i et vinterhalvår, det er typisk stærkere for tank der. Og så har vi jo på toppen i år lidt den her energikrise, hvor vi har høje gaspriser og høje olie- eller kulpriser. Og det skulle også gerne være med til at understøtte noget efterspørgsel efter olie. Så vi forventer altså måske ikke ligefrem et boom-tank, som vi har set det i tørlast i 2021, men vi forventer klart, at det værste er bag os, og at 2022 ser mere positivt ud. Når vi kigger på udbudssiden, jamen, så er det egentlig lidt den samme historie som i tørlast. Der er en lav orderbog, og som sagt, jamen, så er der ikke meget plads på værfterne til at bygge mange tankskibe. Og det er så positivt både for second-hand og nybygningspriser, og det er også positivt i forhold til, at der ikke kan komme mange nye skibe ind i markedet her på den korte til mellemlange bane. Når man så kigger på den værdi, vi har i Norden, som ligger ud over vores asset values, vi kan starte med at sige, at traditionelt set, så kigger man jo på værdisætning af et rederi ud fra en klassisk net asset value betragtning. Altså man kigger på, hvad er værdien af rederiets skibe. Og det gør man selvfølgelig også her i Norden for vores asset management flåde. Vi kigger på, hvad er værdien af vores skibe. Vi kigger på, hvad har vi af cash, hvad er vores nybygningsforpligtelser osv. Og så regner man så en total NAV ud for vores asset management flåde. Til gengæld så synes vi jo i Norden igen i mente med, at vi jo kun ejer 9% af de skibe, vi opererer. Derfor ser vi også stor værdi i faktisk den her asset light forretning, vi har i dry og tanker operator. Og det er faktisk derfor, vi har skilt den forretning ud for at tydeliggøre den værdiskabelse, der ligger der. Og nu har dry operator haft et exceptionelt godt år her i 2021. Vi var ude tidligt i år at tage mange skibe ind, da det var billigt, og har så kunne nyde godt af de stigende rater igennem året. Og vi har også formået at få lukket vores eksponering ned, altså vi har gentaget laster og dækket os for Q4, det gjorde vi faktisk før markedet faldt. Så dry operator har hele vejen igennem været rigtig godt positioneret i markedet og har et exceptionelt godt år i 2021. Det er klart, hvis man sådan skal prøve at kigge på en værdisætning af en dry operator, så er 2021 måske, det er lige lidt frisk måske at sige, at vi kan gentage det resultat hvert år. Men faktisk, når man kigger på de langsigtede resultater i dry operator, jamen så når man går tilbage til siden vi etablerede den her del af forretningen i 2017, jamen så har vi tjent lige knap $50 millioner om året i gennemsnit. Og det er måske et meget god pejlemærke for fremtiden. Vi forventer selvfølgelig hele tiden på at kunne blive endnu bedre. Vi har også en vækst i dry operator, hvor vi har vækstet lige omkring 7% i gennemsnit igennem den her periode. Så vi forventer faktisk, at den her forretning kan fortsætte med at vokse og også gradvist generere bedre resultater. Det vigtige her er, at dry operator har faktisk kunne tjene penge, også da markedet var helt lavt. Så vi har i hvert år siden 2017 faktisk kunne tjene penge her, uagtet hvor markedsniveauet har været. Det er nemmere at tjene penge, når markedet er højt, fordi også her i vores operatørforretninger kører vi faktisk med en del optionalitet. Det er så bare mere på den helt korte bane. Når vi lejer skibe fra andre rederier, så lejer vi dem måske for 3-5 måneder, og det vil sige, at vi faktisk får 2 måneders optionalitet. Og når man ganger det op på rigtig, rigtig mange skibe, jamen så er det klart, så er der lige pludselig stor værdi i det, når markedet stiger, fordi vi selvfølgelig udnytter så den fulde periode på de charters. Så vi tror altså, at der er rigtig god værdi i den her samlede operatørforretning, og selvom der har været modvind i tank her i den senere tid, jamen så har vi stadig et lille plus, egentlig når vi kigger på den mere langsigtede del af historikken, og også her der forventer vi altså, at tanker operator kan levere markant bedre resultater i et marked, der er bedre end det, vi har set igennem de seneste par år. Så god upside i vores asset light forretning på toppen af den her NAV-værdi, vi ser i asset management.
Med det, så vil jeg egentlig slutte af med at sige, at egentlig bare lige opsummere, at kvartalsresultatet her for Norden i Q3, jamen, det var det bedste kvartalsresultat siden Q1 2011. Vi forventer endnu bedre resultater for Q4, stadig drevet af Dry Operator, hvor vi har neutraliseret vores markedseksponering før den her markedskorrektion. Vi har indsnævret spændet for vores justeret årsresultat til mellem 150 og 200 millioner dollars. Og så skal man huske på, at der er sales gains fra de her skibssalg, der kommer på toppen af det. Vi har startet et tilbagekøbsprogram på aktier, og vi er som sagt på det rette spor i forhold til at kunne levere det bedste resultat for Norden i lang tid. I 11 år faktisk, når vi kigger på det her over en længere periode. Og når vi så også kigger lidt frem mod 2022, så har vi allerede genereret masser af værdier i både asset management, hvor vi faktisk allerede har dækket 2022 ind, så derfor venter vi markant bedre resultat i 2022 i forhold til 2021. Og vi kan også godt kigge lidt ind i 2022 for Dry Operator og se, at jamen, vi forventer også at få en god start på året der. Så med det håber jeg, at der er lidt god tid til noget Q&A. Det er typisk der, vi kommer lidt dybere i agendaen og på hvad der egentlig rører sig. Meget fint. Tusind tak for det, Jan, for en spændende gennemgang her i hvert fald. Og der er også heldigvis kommet lidt forskellige spørgsmål her undervejs også. Og jeg tænker i hvert fald, der var et her, som vi kunne starte med, at det var sådan lidt omkring jeres guidance, og man kan sige, at der er en, der siger her, at aktiemarkedet tog ikke helt så pænt imod regnskabet i går, jeg tror, det endte med, og det er et 8% fald, og der er en, der spørger lidt om, hvad årsagen er til den her reaktion, og er der noget, markedet har misforstået, men altså, hvis vi lige genopfrisker på guidance igen, altså I sagde jo fra august, sagde de her 140 til 220 millioner dollar, og det er så det, I har indsnævret nu, og det er jo nok formentlig lidt den her, hvorfor I skærer toppen af, der måske sådan også har lidt interesse, og det måske markedet reagerer lidt negativt på os. Kan du komme lidt ind på, hvad årsagen var her i hvert fald? Ja, altså jeg er ikke sikker på, at jeg helt kan forklare, hvorfor aktiekursen faldt så meget, som den gjorde i går, men jeg kan i hvert fald godt forklare vores resultater. Og det er rigtigt, at vi indsnævrede til 150-200 fra før 140-220. Og den top, der er taget af, jamen der er vel egentlig to primære faktorer til den. Den ene, den handler faktisk om det her med skibssalgene, som jo ligger uden for det justerede årsresultat. Så når vi har solgt en del tøjlerskibe igennem Q3, jamen så er der nogle operating earnings, som ikke længere ligger i Q4, men nu er konverteret til nogle sales gains. Og de her sales gains ligger jo uden for vores justerede årsresultat. Så det er en del af forklaringen. Den anden del af forklaringen er også, at vi gennem Q3 er ude og tage flere tankskibe på charter i forventning om, at markedet er bundet ud, og der faktisk er en pæn upside ind i 2022. Og det gør jo på den helt korte bane, jamen så er der nogle igen operating earnings for Q4, hvor der er nogle tab på de her tankskibe, vi charter ind på den helt korte bane. Men det forventer vi så selvfølgelig mere end at kunne tjene ind i løbet af 2022. Så der er lidt en investering på den helt korte bane der. Og det er nok de to hovedfaktorer, der ligger i, at vi har indsnævret til de 150-200. Men generelt så har du vel ret god visibilitet ind på dit Q4 også, og du nævner også, I kan sådan set se en god del ind i 2022, fordi man kan sige, det er jo de færreste selskaber, der måske skal levere så meget i et enkelt kvartal, som I jo faktisk kommer til implicit i det her Q4 her, ikke? Men det er jo nogle ting, der er sikret, som jeg hører der også sådan i mere eller mindre grad, ikke? Jo, altså vi har ikke den store eksponering i tørlastmarkedet. Vi har stadig lidt eksponering mod et tankmarked, som er i øvrigt begyndt at vise nogle tegn på at stige. Så det ser også pænt ud. Men det, man skal huske på for Norden, det er, at vi opererer 500 skibe. Og det vil sige, at der er jo stadigvæk nogle operationelle ting, der skal falde på plads. Og der er jo stadig usikkerhed med, hvor lang tid tager et havneopkald. Og når man sådan tager den effekt ud på 500 skibe, der sejler,
jamen, så er der nogle usikkerheder i forhold til, jamen, er der noget indtjening, som lige ligger i Q4, eller er der måske noget indtjening, der kommer til at spille ind i Q1? Så det er derfor, at altså, der er stadigvæk brug for et spænd frem mod slutningen af året. Naturligvis. Vi hører jo også en del, i hvert fald sådan fra hvad hedder det, containerrederi siden af branchen, at sådan congestions i havner og sådan nogle ting. Og hvordan oplever I det i samme grad, kan man sige? Hvordan vil det indtryk på containerdelen? Så er det lige så meget det her med, at containerne skal jo ligesom transporteres videre fra de forskellige havne, og mange af dem er måske fyldt op i forvejen. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer sådan i jeres inden for tørlast, om det er helt samme udfordringer. Der er nogle af de udfordringer også, men ikke i samme skala, vil jeg sige, som man hører om på containersiden. Fordi vi jo primært sejler råvarer, og det sejler vi måske fra en dedikeret terminal. Det kan være, lad os sige, at vi sejler koncentrat fra Chile til et smelter i Kina. Jamen, det er jo så typisk nogle mere dedikerede havnefaciliteter, der er til det. Men der er stadigvæk bottlenecks og ineffektiviteter, der opstår. Altså for eksempel Kina har det jo med at lukke havne ned meget hurtigt, hvis der er covid-19-tilfælde. Så der er også noget uforudsigelighed i det her. Og det er jo noget af det, der har været med til at trække skibe ud af markedet, og dermed sikre højere rateniveauer helt generelt. Og det tror jeg egentlig vil fortsætte med at ske. Der er også nogle covid-19-regler i Australien, for eksempel, hvor der skal være gået 14 dage, før et skib må komme ind. Og det vil sige, før corona, der galt det jo om at få sin skibe positioneret så tæt på Australien, så man kunne minimere sin ballasttid, altså der, hvor man sejler tom for at komme ned og hente lasten i Australien. Jamen lige nu, det kan du ikke rigtig bruge til så meget, for du skal faktisk vente 14 dage, før du må komme ind i havnen. Så der er masser af de her ting, der sker rundt omkring i verden, hvor, som jeg ser fortsætte ind i 2022. Det er et spørgsmål på tank, og som I også selv nævner, ja, vi begynder at se sådan lidt tegn på lidt bedring der. Og der er en, der nævner det her med lagerne i det, der hedder Cushing i Oklahoma, mener jeg det er. Det kan være, du lige kan sætte et lille ord på det også til dem, der ikke lige kender, der kender den del. Men hvad er det, I ser derude i øjeblikket også, Janne? Hvad fornemmer I på tanksiden, der gør, at I også positionerer jer lidt mere over i den del? Ja, jeg ved ikke, om det er de strategiske reserver, der bliver refereret til. Og det er det, der henføres til. Der er også et andet spørgsmål på det, hvad I tror, det kan betyde, hvis Biden vælger at frigive nogle af de her strategiske reserver. Jeg mener også, Cushing plejer til at være en indikator på, hvad der ligesom er af lager generelt rundt omkring. Ja, altså vi ser generelt meget lave lager rundt omkring. Nogle af de laveste lager, vi har set i hvert fald over de sidste 5-6 år. Så vi ligger faktisk under det, vi vil kalde for det normale spænd. Altså vi ligger ikke engang bare under et average, men vi ligger faktisk under det normale spænd. Så selv den lave ende, hvad vi har set her i de seneste 5-6 år. Så der er noget, der tyder på, at der er nogle lager, der skal genopbygges. Det er klart, at hvis der bliver frigivet noget fra strategiske lager, jamen det kan jo godt tage noget på den helt korte bane. Noget af den demand, man ellers havde håbet på at få i tank. Men jeg tænker, at de strategiske lager skal jo også genopbygges, så det er jo egentlig bare at forskyde lidt noget efterspørgsel. Altså jeg tror generelt set, at det er ret positivt for tank, at lagerne er så lave. Og du var også inde på det her med, at de fleste shipyards, de er fuldt booket for en periode. Er der nogen sådan tal på det, eller er det mere sådan anekdotisk karakter, man ligesom kan fornemme i markedet, eller er der faktisk nogle opgørelser, der viser, at hvis du prøver at bestille noget nu, så kan du først få det leveret om 2, 3 eller 4 år? Ja, altså de samtaler, vi selv har, ikke fordi vi selv er ude for at bestille skibe i øjeblikket, men det vi hører gennem alle vores kontakter er jo, at jamen, skal du have et tørlastskib, så er du i hvert fald inde i 2023 nu. Og det er også til nogle andre priser, for det er klart, at når værfterne er fyldt godt op, så er det klart, så har de også lidt mere selvtillid i forhold til deres prissætning. Så hvad hedder det?
det er jo i virkeligheden fuldstændig den omvendte situation af, hvad vi så for bare 12-18 måneder siden. Ja, skal vi beklage, hvis I er med stadigvæk. Jeg tror, vi har lidt connection-udfordringer. Jan, du er med igen der i hvert fald. Jeg havde lidt udfald her i hvert fald, men ja, godt. Nej, altså, jeg nævner egentlig bare, at vi er egentlig i den omvendte situation i forhold til, hvor vi var for bare 12-18 måneder siden, hvor værfterne var virkelig sultne efter ordre, hvor Norden jo selv, vi var ude at bestille skibe i sommeren sidste år, og det er jo til nogle helt andre priser i forhold til, hvad det koster i dag. Og som sagt, så er værfterne, de er blevet godt, altså, de er blevet godt fyldt op med de her ordre på containerskibe, der også gør, at de kan sidde lidt mere tilbagelænet og bede om nogle højere priser. Så jeg ser ikke for mig, at der kommer et boom i bestilling af skibe i produkttank eller tørlast. Okay. Så der er lidt spørgsmål også. Yes. Så bliver det med levering ude i 2024 måske. Det er trods alt så mange år ude i tid, så det tror jeg ikke, vi behøver at bekymre så meget om lige her nu. Meget fint. Jamen, der er et lille spørgsmål også her til jeres indre værdi. Der er en, der noterer sig, at den var omkring 145 ved nytåret, og så her ultimo september, så den faldet til 137. Og spørgsmålet kører lidt på, når I har så god indtjening i øjeblikket, hvordan kan den indre værdi så falde? Men jeg har heller ikke selv lige set tallet. Jeg ved ikke, om det lige siger dig noget. Nej, det er nok ikke noget, jeg sådan lige vil gå alt for dybt i, andet end at bare sige, at vi jo fra kvartal til kvartal har vi nogle forskydelser af regnskabsmæssig karakter, som jo går på de her sikringsinstrumenter, vi også bruger til at afdække vores forretning. Så nogle gange så har vi jo for eksempel det, vi kalder forward freight agreements, som er et derivat, hvor at vi er ude at sikre noget fremtidig indtjening. Men det er klart, at der er nogle afregninger på de her derivater, som kommer hurtigere, end at vi så får realiseret indkomsten i det fysiske marked. Så der er nogle af de her forskydelser, der godt kan spille ind her. Meget fint. Der er også lidt spørgsmål omkring det her med, nu i de seneste år, som jeg husker det i hvert fald, har I jo betalt et udbytte. Men samtidig så vælger I også at køre et aktietilbagekøbsprogram nu her på 40 millioner dollar. Der er sådan lidt en, der spørger lidt fordeling imellem de her ting, om udbyttet mere som via den ordinære karakter måske, og så når der er ekstraordinært, så laver I et aktietilbagekøbsprogram, eller hvordan det lige skal opfattes. Ja, altså så vi har i hvert fald en dividendepolitik, som går på at udbetale minimum 50% af vores justerede årsresultat. Og så den politik ligger fast. Og det er klart, der kan vi jo så vælge at udbetale mere end de 50%, hvilket vi faktisk også historisk set har gjort. I de senere år har vi haft forskellige aktie- og tilbagekøbsprogrammer også, så det er noget, der bliver suppleret op på. Men det er ikke sådan, at vi sidder med en fast fordelingsnøgle på, hvordan vi fordeler mellem dividende og aktie tilbagekøb. Okay. Og når man sådan kigger på det, så nu kører der med aktie tilbagekøbsprogrammet på de 40 millioner dollar, der så kører frem til februar, som jeg lige husker det. Hvis man sådan kigger på jeres likvidbeholdning, så er den jo relativt stærk fortsat. Er det sådan for at have lidt buffer i en branche som jeres, og også for at have lidt muligheder, eller er det simpelthen en ekstraordinær situation nu her, hvor cashflowet er så stærkt i de her kvartaler? Ja, altså, jeg vil sige, det er nok en lille blanding af de to ting. At dels så er det en meget volatil branche, og det at hele tiden at være klar til at tage de muligheder, der kommer, det er vigtigt. Men så er det klart, så er det også drevet af nogle ekstraordinære resultater. Og så er det jo nogle ekstraordinære resultater, der kommer sådan i... Vi tjener jo ikke mange penge i første halvdel af i år, det vidste vi godt, og dermed er det meget her i Q3 og Q4, at det her meget stærke cashflow, det kommer. Meget godt. Der er også lidt et spørgsmål omkring det her med, kan man sige, de her købsrettigheder eller optioner, I har. Den pris, der vil være på det tidspunkt, hvor man exerciser den, men jeg formoder, at den er ligesom en ganske almindelig finansiel option, hvor man har aftalt en pris på forhånd, og det er så den, man kan exercise på i den givne situation, hvis man vælger det. Ja, det er rigtigt. Det er faste priser. Det er det, der er, det er det, der er det vigtige i det her. Det er priser, som er låst fast. Meget fint. Jeg tror sådan, vi er sådan, så småt er ved at komme igennem spørgsmålene her, Jan.
Så jeg tænker, vi runder af for i dag. Tusind tak for en spændende gennemgang, og tusind tak til alle jer, der så med og stillede en masse spørgsmål. Vi lægger optagelsen op senere på hjemmesiden, så der kan man gense det, hvis der var noget, man ikke lige fik med. Men ellers så vil jeg bare sige tak for i dag. Ja, selv tak, og tak for interessen. Tak.